Sæt jer ned, så fortæller jeg en historie. Er I klar? Ja. Historien hedder Ejgils eventyr. Det var helt mørkt. Luften var kold og fugtig, og den eneste lyd, der kunne høres, var dråber, der ramte vandet. Monstret sneg sig frem langs væggen på jagt. Monstret havde levet længe nede i kloakken, og den var vant til mørket dernede. Pludselig hørte den en lyd. Den stoppede op og stod stille. Hvem er du? Hørte han en stemme sige. Sagde monstret. Jeg er et monster. Hvem er du? Jeg er en mus, som hedder Ejgil. Hold op, hvor er du grim, sagde Ejgil. Er jeg grim? Spurgte monstret. Jeg er forfærdelig grim, svarede Ejgil tilbage. Jeg troede, at jeg var uhyggelig, og at du ville blive bange for mig, sagde monstret. Men nej. Min far er grimmere og meget mere uhyggelig end dig, svarede Ejgil. Monstret vidste slet ikke, hvad det skulle sige. Det havde aldrig før mødt et væsen, der ikke var blevet vildt bange, når det så ham. Det må godt nok være en grim far, du har, sagde monstret. Hvis det virkelig er sandt, at din far er mere uhyggelig end mig, så vil jeg skåne dig fra at blive min middagsmad. Ejgil og monstret aftalte, at Ejgil skulle hente sin far, så monster kunne se, hvor grim og uhyggelig han var. Der er slet ikke flere sider, børn. Men så bliver Ejgil jo spist. Hvis han ikke finder faren og viser ham til monstret, så skal vi ikke hellere tage ud og finde Ejgils far? Jo. Men først skal I lige ligne rigtige mus. Skal vi være mus? Ja, det skal I nemlig. Så er det din tur. Kom, børn. Hvorfor er I her? Hvad bringer jeg herhen, mus? Børn, kan I fortælle, hvem vi er ude at lede efter? Ejgils grimme far. Ejgils grimme far. Jeg ved godt, hvor han er henne, men I må hjælpe mig. Jeg kan ikke få fat i min bolde. Jeg er alt for stor. Kan I hjælpe hunden med at finde boldene? Ja. Nice. Mine bolde. Som lovet vil jeg fortælle jer, hvor jeres far er. Jeg så ham nede ved søen til højre. Wuff! Jeg ved, at søen er den her vej. Hvad laver I dog her ved søen, musebørn? Er I ikke klar over, at I kunne falde ned i den dybe sø? Vi er ude og lede efter musefar. Er det ikke rigtigt, børn? Jo. Måske vil jeg hjælpe jer, hvis I vil hjælpe mig. Jeg har mistet min glæde. Kan I måske synge en sang med mig? Kender I den om den lille and med vinge? Ja. Skal vi så synge den? Ja. Jeg tæller til 3. 1, 2. 2, 3. En lille and med vinge. En lille and med vinger. En lille and med fod. En lille and med fødder. En lille and med rumpe. En lille and med hoved. En lille and med næb. Rap. Det var rigtig godt. Nu har jeg det meget bedre. Så nu skal I høre. Jeg har hørt rygter om, at Ejgils far er
inde i skuret. Og skuret bliver bevogtet af en stor og farlig bjørn. Så nu går vi hen til skuret. Men vi skal være musestille. Skal vi se, om vi kan komme ind i skuret, uden at vække bjørnen. Og hvis han vågner, så bliver han meget vred. Hvem er I? Hvad gør I her? Han er vågnet, men jeg ved, at hvis vi kilder ham, så løber han grinende bort. Kom, musebørn, kild ham med jeres små hænder. Nu har jeg hjulpet jer. Nu vil jeg gå hjem til min sø, før der er nogen, der spiser alt mit andet mad. Så, musebørn, skal vi se, om musefar han er inde i skuret? Ja! Musebørn! Nej, jeg er glad for at se jer. Det har været så kedeligt her i skuret. Kom, nu går vi hjem og spiser noget ost. Ja!